nogensinde. Har I en kendelse? Flyt dig, Kære. Han er jo stjernepsykopat. Prøv at vi skal have ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der brudt. Er han død? Har han slået ham ihjel? Det kommer jeg synes, sådan som mig. Jeg skal have børn. Jeg er en dårlig mor, men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nu få det her at fungere. Vi skal sikkert gå. Desværre, jeg har intet gjort. Intet. Min søn er blevet kidnappet, tror jeg. Jeg står lige om det. Så fortæller du, hvor han er. Hvad fanden, Jesper? Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Hvad er det fint? Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu?